Hej, velkommen. I dag der skal vi spille Aatrox Jungle. Hvad fanden er det her? What the fuck, jeg har ikke MK på. Nå, fuck det. Men det her, det er i hvert fald lidt basic jungler shit. Jeg tænker bare starte rød, ikke også? Vi gider ikke invade eller noget. Vi er mod Lee Sin. LB sub, det kan man altså godt. Uden pis, man kan godt fucking gå LB sub. Det kan man godt. Det er no shit, man. LB support, det kan man sagtens. Sagtens. Hey, hvad er der så, Jinx, der? Din frække satan, du. Nej, men det er jo GPM Gaming, så velkommen til det. S8 first pick and picked first, what the fuck. For jeg er jo din. Prins, jeg sidder lige her og optager til GPM her. Ja. Hvad så? Mit navn er Rasmus. Gingers gode ven. GPM, hvis I ikke ved, hvad det står for, så står det for Ginger, Prins og Monk. Ja, gameplay. Ja. Det bedste er ikke for godt. Har du også set filmen? Jeg synes, den er skidegod. Ja, den er skidegod. Den er faktisk meget interessant. Jeg synes faktisk, den er meget interessant, for jeg har lavet med Lego. Jeg vil have en toer. Nej, du er så dum, mand. Jeg kan godt lide til sidst, ikke også? Smid ham lige ud, altså. Han sutter også til CSGO. Ja, vi ses. Hallo. Ses, Karle. What the fuck, op til mig, bare stoppet. Er det ikke fordi, du ikke har købt frems? Det kan godt være. For jeg den kun op til 30, fordi jeg har spillet, hvor det er længere end 30. Så jeg kommer til at trykke på den. Hvor fanden har du du? Jeg tror, jeg har slået til, for eksempel. Nå, Ginger. Skriv til mig på telefonen, når du er færdig med det game. Jeg ligger mig lige lidt over min seng og sådan. Chill. Okay. Er det i orden? Er det i orden? Eller er det i orden? Er han i gang herinde? Nej, han har ikke engang taget den. Nå, han er bot. Han er kun level fucking 3, jo. I'm here to kill you. Mr. Lee, I'm here to kill you, you know. Skide godt, det der, mand. Det er super. Jeg skal ikke have det, fordi jeg skal lige feed min lane eller lidt. Jeg vil ikke bruge for kills endnu. Jeg skal have... Jeg tænker bare... Skal jeg købe den her, Tom? Jeg ved ikke, hvad det er, man skal købe som Aatrox Jungle. Ved du, hvad man skal købe som Aatrox Jungle? Er det ikke allerede sart? Nej, man skal købe... Nej, den der fill, er det. Ja, det troede jeg også, men det skal man åbenbart ikke. Hvorfor skal man bare ikke det? Fordi her der står, at man skal købe spirit eller en golem, men det gider jeg ikke. Jeg køber... Det er jo bare recommended gør det sådan. Om det er med yoga recommended, det giver ingen mening. Nå, men jeg gider ikke det der, det sutter pæk, tænker jeg, så jeg køber bare for før. Tag et billede, der sådan passer, det synes jeg godt. Det er nemlig rigtigt. Stik den i maven. Jeg plejer ikke at gå back så fucking meget som... Nu kommer min den her op, og han... så må hans blue skulle da egentlig snart være op. Hans blue op om 20 sek, okay. Sker det der med? Måske også fordi jeg ikke har ganket så meget endnu, ikke? Altså jeg har kun ganket 2 gange, og jeg har fået kill ud af det 1 gang. Den anden gang fik vi kun en flash ud af det. Så
Sådan, nu har jeg den her, så tænker jeg, så kan vi gå herhen. Kan jeg komme i midt her, du ved, ikke? Altså. Du gik ikke, fordi jeg kom med, fordi så var det en fejl, du lavede. Så det er fordi, vi skal være sikre på det der. Skide godt, det der. Hans blue op, og det har noget i noget tid nu, så nu skal de se, om han har taget dem. Det har han ikke. Jeg tror bare, han napper den. Sorry for alarm der, guys. Men sådan er det. Sådan der. Det er så, man counter jungle for det win. På han var der, han har ikke været nødt til at tage sin blue. Det er skide godt, han der må kun 10 mand mig. Jeg har råd til med den her nu. Så jeg tænker på, jumper lige herover, og så vi caller jer. Nu går han sikkert hen for at tage hans blue op. Nej, hvor fanden gør han ikke det? Er han new på det sted? Jeg køber den der, jeg køber den der, så den her køber den der. Fordi den her, det er en waters. Nice, man. Hun er blevet fedt nu, man. Hun har fået 3 kills. Jeg var med til at give en 1. Ja. Yeah. Så det er jo skide. Jeg ved ikke så meget om hans basic attack og lidt noget. Det var fordi han sutter picket og... Eller jeg ved det ikke! Nej, jeg ved det ikke. Så nu tænker på bare at farme den her sted, eller være med at lave nogle ganks lige nu. Jeg skal bare med følflare op. Og så når jeg har fået følflare, så kan jeg godt begynde at gank lidt. Den er jo en, jeg har lavet på 15, så... Nå, jeg lægger mig lige over min seng til DFS. Yes. Skriver bare. Det gør jeg. Færdig, så kan vi tage game. Yep. Får han en? Okay, han er på en. Men jeg har min Blood Bowl op og mit ult. Her han er kun level 10. Okay, der får hun sgu da kill hende der. Det er ikke den vej, man skal gank. Og så bare meget tilbage, okay. No. Fuck, det var noget, jeg fik lavet der. No. Jumper jeg der. Sådan der. Hvorfor flamer de, lol? Oh my god, noob set siger man, da han fik et kill på en. Sådan lidt lol. Kan jeg lige hjælpe ham med en op det tår her? Skal jeg være flabet bare stå når jeg lost det der. Det er flabet, det der, jeg elsker det. Det gør heller ikke noget. Det er okay. Det er ikke normalt, jeg tager de her solo queues her, men i dag der er det. Så flasher han over til sæt. Det var meget godt lavet. Nå, okay. Det var sådan lidt unlucky, det der. Jeg vidste ikke lige, at Jinx havde gjort det der. Så tror jeg bare, at det er for at være flabet, hun skrev det der. Jeg tænker, det er idiotisk nok, fordi det var som taber. Hun skal passe på, for jeg har... op i luften, du. Jeg kan gøre sådan der, upsi. Men jeg har ikke noget særlig meget liv, jeg har ikke noget... Okay, hun har så meget liv der. Skal jeg gå ind? Skal jeg gå ind? Okay, jeg venter lige lidt. Oh my god, hvorfor gåede jeg hende ikke? Nu hoppede hun back. Så er der ikke noget ved det. Så går vi back her. Vi har råd til en den der.
Det kommer til at hjælpe os pænt meget. For så kan jeg sådan løbe væk fra hende også. Så kan jeg løbe væk fra facts, der bare skal dø i. Okay, jeg mangler 10 fucking min stack til min full-flash. Så tror jeg tager dem, og så... Ja, så tager jeg min red, og så går han tager hans blue, og så skulle den nok bare gerne være den for han kill top, eller hvad? Det vil jeg ikke er der, fordi jeg får ikke assist nu, tror jeg. Han sutter lidt med sit hold, kan man se på det. Holy crap, han suttede mig. Nå. Det er ikke okay. Det er lidt noget øvbøv på som er, at han ikke får det kill. Fordi det kunne jeg rigtig gøre. Men fordi med sets og alt, der er noget mere du dammer, når du har brugt det, så... Sådan... Så deadmark dammer mere, når mere du dammer efter. Okay, det er de sendte der. Please. Ikke du i tarm. Det sutter. Jeg løber jo kraftigt hurtigere, end nogensinde har gjort. Blø er flashback. Helt. Okay, der er han... Det er ikke en word jump. What the fuck. Nej, jeg gad hun ikke. Det der nu efter der med alt der, man skal bruge alt på et eller andet tidspunkt. Jo. Jeg får bare lige tage det tørre der. Dem baits, må også se. Hvis vi går lige hele vejen rundt om, bare være flabet. Okay, jeg er med blot pull up. Jeg har ikke været chance for at være død endnu, så. Jeg kunne også bare lige jump her. Og han er ikke i gang her. Det så du pik der. Jeg prøver så gør jeg sådan der for til for at løbe væk. Det er jo skidesmart egentlig. Okay, det er så lidt dumt, hvis han hopper på mig nu. Så er han en lille bitte smule dum. Hvis han gør mig op. Ikke for KS overhovedet. Gør vi det der. Det bliver vi nødt til. For ellers havde de ikke fået et kill. Det kan ikke lave ham der, men han spiller i hvert fald ikke lol overhovedet. På nogen som helst noget. Godt lavet det der. Godt lavet 6 måske. Sådan der. Please nå ud. Pis, mit Blood Bowl kommer op. Skide godt. Og vores Lux har 5 kills. Eller vores hvad er det, vores Barrow der har 6 kills. Ikke en god smite, vi fik lavet det. Okay, jeg kan godt bare gå back nu alligevel, tænker jeg lidt på. Blue up, så kan jeg gå back efter den. Men jeg har ikke taget den endnu, what? What the fuck er der vejen med ham? Okay. Au. Dolt den også op. Hvad sker der for, at han ikke tager sine buffs, mand? Det er lidt fuck, den laver. Jeg ved ikke, om han tænker sig at gøre det der, fordi nu ved han nok, at jeg har taget hans reds. Vi kan jo ikke smide en ward, nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her. Ja, det er skide godt lavet, det der. Nej! Hvad fik han mig? Nå jo, mit lort, det havde jeg glemt. Fuck, jeg er dum jo. Jeg er dum, det er dem, tager heal. Jeg ved. Jamen, jeg kunne overleve, hvis jeg havde gjort det der slow der. På den anden side. Fuck det. Det vil jeg ikke kunne sige nu. Nu har jeg fået full flat, det er skide godt. Det er mere, jeg skal det med. Jeg har også kat den her. Jeg tænker, det er meget godt enig. Så går efter den her. Men den her vil jeg gerne have. Nå, så er min red. Er min blue op nu, og så efter den, så er min red op, men måske skal jeg gå top. Sæt kommer selv. Det har han ikke TP, eller hvad?
Så siger jeg, okay, det tænkte jeg, det vil også være lidt mørkeligt. Det vil være mærkeligt, hvis han havde TP på som sæt. Hvorfor shadow han ikke i gang? Okay, han gør det bare ikke så det. Nå, men sæt fik lige sin stolbuff, så det er skide godt. Det var en lort, jeg døde der, fordi jeg ikke har en jewel op, men altså, ja. Yeah. Man skal jo også dø på et tidspunkt. Det var måske også lidt våget at gå igennem tower der, så når jeg tænker tilbage. Den der. Hvor meget er det, den der koster? Den koster 10. Den koster 10.000, og derfor den koster 10. 110. 10! 1.000, der var den. Kan vi lige smide ordet der. Løb nu herned i stedet for, mand. Shadow væk eller et eller andet. Jeg er ikke med. Ja, godt. Kom nu. Skide godt. Og godt hold ellers. Godt hold. Det er skide godt hold, synes jeg. Ja, han fik en der. Den der. Kan jeg ud her. Nå, der var en. Jeg kunne ikke se den. Jeg kunne også bare vente selvfølgelig. Men jeg troede godt, jeg kunne komme ud. Hey, jeg må blot op. Jeg nakker en her. Hun er samme idé, jeg må nok meget kaste på det. Psst, easy peasy, lemma leasy, eller hvad man siger. Ved ikke. Jeg er ikke så god til engelsk, så jeg kan hænge mig op på det engelske sprog der. Jamen, det er skide godt. Nu kommer hende der så bare farmer der i top. Hvor fanden farmer hun ikke bare i pot? Jeg går ind og får noget mere farm her. Så jeg kunne lave last der, det kunne jeg ikke. Så det er hvorfor jeg spejder den der, det var dumt. Nå, nu har jeg råd nok til den. Jeg kunne også bare blive lidt flere masser af liv. Tager en bagfor. Jeg er stadig med Blood Bowl op, man. Det vi gør sådan her. Så der går vi her. Vi er et armsmut. Skide godt. Sæt følger op på det. Okay. Så igen, han lader bare sin buff stå. Det er så lol. Det er dejligt med de her op. Specielt for mig. Jeg er virkelig dårlig til at spille jungle på grund af timersne. Det sutter jeg virkelig til. Oh my god, kom her. Fucking ikke løb din vej, du skal ikke med. Det giver ingen fuck. Bedre en. Sådan der. Fuck, jeg med dig fresh. Holy shit, man. Hvad gør jeg her? Jeg fighter om. Skide godt, mand. Jeg har lidt Matrix, altså. Jeg skal blive fedt Matrix i starten, før ellers så taber jeg bare. Jeg ved ikke, om det er sådan, en Atrix er. Du ved ikke, hvad jeg skal finde ud af. Okay, jeg køber Hydro nu. Efter Hydro skal jeg have Zephyr. Jeg står og tænker tøjligt nu, men det er lige meget. Jeg har ud af det. Tager farmen, før vi gør det. Okay, og nu er det jo fordi. Så hvis vi skal også back. Ej, Atrix, han er nice. Tænk på at købe skin til ham, tror jeg vil gøre. Køber den der, så kan jeg se, at han vil have den der, men de har kun Diana som AP, så det gider jeg ikke.
Køber, hvad var det jeg skal? Jeg skal Zephyr. Det er til den her. Den der. Okay, jeg trykker på den der. Jeg kunne selvfølgelig også købe den der. Men jeg vil gerne have noget attack speed den først. For det er bad. Det er bad. Forstår du, hvad jeg mener? Okay, det bliver svært. Okay, hvis jeg har den der. Sådan her. Ja, okay, det er skide godt. Jeg skulle lige teste, hvordan det ville være med Hydra den der, fordi jeg er ikke så god til at have dem nede på, eller have dem, sådan, du ved, Hydra vil jeg gerne have der, hvor jeg kan trykke 5, eller Warden der, den kan jeg bare trykke 5 på, og sådan der. Hydra vil jeg gerne have, sådan, det skal være klar hurtigt ind i fight. Warden tager det jo ikke lige så langt, så jeg skal sætte det jo ikke lige så vigtigt. Selvom at, det er okay, det er også lidt vigtigt, ikke også, men jeg synes det er vigtigt at have Hydra, der hvor den skal være. Revive rundens Hydra, only til Mil, eller Mil only. Det gør jo ikke noget, for jeg er jo Mil. Kan mærke, at jeg er blevet lidt mere strong. Hvad gør det herude? Jeg ved ikke, hvad det gør den der. Kan man se den hurtigt, det stormkris? Så synes jeg kan sætte en her. Wow, det er sgu da vildt. Nice, nå, så lader jeg også lige noget nyt. Skal lige have kill så. Skal jeg have kills? Must have those kills. Jeg kan ikke være løbet et andet sted hen. Fuck det til Drake. Nej, jeg er her. Kan jeg godt? Ja, det kan jeg godt. Ja, pst. Jeg er ikke blot pull up. Sådan der. Skide godt. Den kan jeg godt sole nemlig. Jeg kunne også give hende der kill. Men nej. Det var faktisk, jeg troede, jeg var det var bare ren kill secure. Jeg vidste ikke om hende der ville få et kill. Hun ville få det. Det var jeg nemlig ikke sikker på. Vi kan se vi alt. Ej, fuck det. Jeg kan bruge den her lidt nu. Jeg sætter mig lidt mere med mit W her. Hvis der ikke meget liv af det. Kan vi sætte den over igen, så jeg får lidt med liv. Sådan der. Åh, vi kan smite den. Nå, det siger vi ikke sådan. Det er også lige meget. Baron! Jeg tror godt, jeg ikke smitede. Skynd over. Jeg fucking skynder mig, man. Hvorfor kan man ikke løbe lidt hurtigere? Det var det stressende. Men så only enemy jam around him. Nå, det er det der bøst, når der kommer. Nice. Ja, jeg er ikke så god til at have med bøsten her. Som ikke er særlig meget bøsse, som faktisk er pænt OP, du ved. Og der var man smite den, der var 900. Hvis vi ser, hvor vi får den. Sådan der. Vi fik den. Og så kan jeg godt lige smutte herover og lige komme lidt mere. Du har Jinxie Bings. Okay, det der, det var en whiff for det win. Det var en whiff, men holy crap, man. Er der sindssygt, man. Hun smeltede hurtigt. Men hvad regner hun også med mig? Eller hvad regner jeg med? Okay, hun har faktisk ikke nogle kills en del. Ja, hun aldrig... Hun sådan mig den ikke. Ja, tag min slow, mand. Sådan der. Skide godt. Okay, jeg kan stakke min den her. Farming for mig er en meget vigtig del. Jeg er bare rigtig dårlig til det. Og det er noget, jeg har tænkt mig at blive bedre til. Se. Det er faktisk den, der er mest farm. Det er også den, der er flest kills og det hele. Og se, jeg er under der højde der. Nu står bare stikker i det, mand. Det er lige meget. Kom igen. Så hopper vi lige væk her, fordi vi... shit, hun gør nade, mand. Jeg skulle have købt de boots i stedet. Jeg skubber mig væk. Jeg gider ikke dø! Og jeg har mit blot pull up. Skal jeg fight den? Det gør jeg. Det er dig, der jeg gerne vil fight, by the way. No! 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 Fuck, jeg var tæt på at få en, mand. Nå. Det der, det var noget lort, fandt jeg ud af. Sådan der. Det var så også lidt dumt, det jeg fik lavet der. Jeg ved godt, man skal køre lidt mere tank, ikke også? Men du ved, jeg vil have den her. Og så vil jeg gerne køre tank. Det er så også kun et item, jeg er tilbage. Jeg tænker bare at købe den her, og så købe den her.
Det er jo ikke så meget godt i det der. Pst, det er meget. Hvorfor ligger... Nå. Nå. Det er sådan midtbuild, eller hvad det er det? Nej, det er, jeg forstår alt det her. Men det er lige meget. Jeg køber det, jeg vil købe. Og lige nu har jeg lyst til noget med liv. Sådan der. Fordi det kan jeg godt mærke, det var nok det, der var gjort at slå mig ud. For nu har jeg så 300 liv. 2300 liv. 2300. Det er meget godt. Men det var ikke så godt, at jeg ikke har særlig meget liv. Så døde jeg hurtigt. Og det var noget short showbiz. Hvad vej skal jeg løbe her? Jeg ved ikke, men jeg løber den her vej. Hvor low er de der? De ikke okay. Mange af de der, det ved jeg ikke. Det er risky det her. Det var det ikke, nej, for jeg fik et kill ud af det. 100 på at få kill nu. Det er ikke dog. Godt se, hun gør ondt. Hun gør sgu ondt. Hun gør ondt. Hun gør. Nej! Jeg vil ikke have bot pull up. Nej, hvor er dårlig. Okay, hun får kill ud af det, kan jeg se på det ene. Nej! Nej. Pas nu på, team, ikke? Godt nok, vi skal have det. Det var ikke så godt. Jeg kan have den hårdt der. Så den her op. Og så sælger jeg den her snart. Køber jeg den her. Så skal jeg bagefter købe jeg. Så sælger jeg den der, og så køber jeg den her. Som giver lidt af hver. Den er faktisk rigtig god, for den giver cooldown, og det hele meget cooldown har jeg nu. Jeg har 15%, og den giver 10 mere, så er 25. Det er okay. Attack speed, ikke også? Det gad jeg godt af med. Det kunne være meget sjovt. Skal jeg bare købe noget med attack speed? I stedet for at købe den der. Hvordan han... Så for at købe den der, så køber jeg Spirit Visage. Så køber jeg Heavy Attack Speed. Må jeg lige finde ud af, hvad det bliver. Det må blive noget... Det må blive en... Ej, Stasia? Ej, okay, det er måske lidt lumt, det. Så skal det være en Vision, så den gør også... I stedet for... Det er faktisk ikke helt dumt. Jeg tror, jeg køber en Vision, så... I stedet for at købe så meget mere damage, yes. Jeg har faktisk været en rigtig dårlig jungler, fordi... Jeg har kun 8 assist, ikke også? LB har ikke fået blue på noget tidspunkt, men det har hun så heller ikke brug for, at jeg kan til købe den der. Full push mid. Nej, gider sgu ikke, mand. Super en pick. Tænker på bare... Tag Drake lige om lidt. Hvis jeg lige tænker mig om noget, ikke? Så køber jeg den her ud. Og så i stedet for den der, så køber jeg... Det kan være Vigent. Kom nu. Ja, det tager lang tid det her, mand. Så køber jeg Vigent, eller... Hvad nu den hedder den der... Der giver den her. Det er den jeg køber, eller så er det Vigent. Den her, den... Okay, den er OP, den her. Hvad fanden... Jeg tror bare, det er en vits send, fordi vi skal have mere attack speed. Det kunne være fedt, ikke? Jo. Early smite, jeg ved det, men vi skal også vide lyden. Kan jeg nå KS det der? Hvad sker der? What the fuck? Guardian Angel? Okay. Jeg charmer ham. Så bliver han fucking slow, man. Det er fantastisk. Jeg elsker, når sådan sker. Hvor kæft for det slow, det der, man. Hvad laver dem der? Hvad laver de der idioter der? Ej, hvor så de pick, man. Okay, nu skal jeg være klar. Jeg har en blot pull up, så jeg kunne faktisk godt lige... Okay, jeg gør det. Jeg er død. Sådan der. Sådan der. Hvor er mit penta henne?
Det er det altså ikke, fordi jeg kom til at snakke fresh for forkert. She's so good. What the fuck, det skulle mig, der var vild. Jeg tog til en dreng, mand. Hvad sker der, mand? Børn, der ikke fatter noget. Nå, det er lige mig. Jeg vil sige, det her game, det er ret sjovt. Det er faktisk et meget fedt game. Dem dodges, eller jukes, eller hvad man siger. Jeg synes bare, at gå ind her. Her hun er low. Her hun er low. Her hun er... Mere slow. Hvad fanden, han tykket? Kom her. Shit, det er ikke skide godt, det her. Jeg har blood pull up, nice. Pissed ud. Den der vidste, den skulle være OP her endnu. Sælg den her. Sælg den der. Nice fucking ace. Hvad fanden er nu? Vitsen. Okay. Det er rimelig OP det her. Nå, vi ændrer nu, og jeg er død. GGVP. GGVP. Jeg er lige blevet færdig med optagelsen. Tak for den her gang. Glad for, at I så med.